Demoen viser et Google regneark med antal medlemmer gennem årene, som bliver vist som et søjlediagram. Vi ser før og efter søjlediagrammet er lavet, og som vi kan se her, det er før, og det her efter, og her vises søjlerne. Jeg skifter nu til Google regneark, og som det kan ses, har jeg skrevet teksten ind i cellerne. Og jeg gør det, at jeg klikker på den celle her og holder venstre musetast nede og markerer det område med den skrevne tekst. Så går jeg ind i indsæt, og jeg går ind i diagram, og jeg markerer brug af kolonne A som etiketter, og jeg vil gerne have lodrette søjler, så jeg klikker på kolonnediagram, og vi kan se nu, at de er blevet lodrette, og jeg indsætter her. Og nu er søjlediagrammet lavet, og jeg vil lige ændre diagramtitlen, og det gør jeg ved at klikke på den. Og så går jeg herop, og så skriver jeg søjlediagram af medlemmer. SØJLE diagram F med LEMMR. Trykker på retur, og så klikker jeg herude. Og som vi kan se, så vil jeg også godt her ændre baggrundsfarven, og vi kan se, der er en spand her, og jeg klikker på den lysegrønne farve, og nu gør jeg så det, at jeg trækker søjlediagrammet her på plads nedenunder vores celler, og så klikker jeg her, og så skulle det være lavet. Jeg kan så lige se her, det er min slutning, og det er let at lave et søjlediagram i Google Spreadsheet af antal medlemmer i en forening med årstal.